Hvordan synes du selv din start efter gruppespillet, som jo gør dig en lille smule nervøs for dit vedkommende? Hvordan synes du så selv, det er gået her første kamp? Jeg synes, jeg er kommet godt ind i spillet her i første kampen. Jeg kom ind og lavede en rigtig god fokuseret indsats. Og meget godt styr på mine server og turspil og få sat mange åbninger på bordet fra starten. Det er rigtig skarpt. Jeg synes, det var godt. Det har været lidt utilfreds, men det har været lige her om morgenen, hvor jeg har siddet med. Det er hvor dit problem med at komme på forberedelsen var ikke helt optimale, men jeg regner med, at han går videre til på lørdag, så er det lidt bedre styr på det. Ja, nu skal vi komme en lille smule ind på dine forberedelser i ugen heroppe i Stockholm. Ja. Og der vil vi godt lige lidt ind på, hvordan er din roommates? Altså, vi ved godt, at det var en chance, du tog, da du sagde ja til at komme til Stockholm. Ja, vi er og vi har også tænkt over, hvordan kommer det til at gå? Men hvordan synes du så, de første 3-4 dage i Stockholm har været? Ja, grundlæggende synes jeg, at det har været rigtig, rigtig, rigtig godt. Altså, jeg har jo haft nogle gode kammerater rundt omkring mig, der har støttet mig og sørget for rigtig mange ting omkring mig, fordi det er ikke ret godt til salg af sådan en tur. Altså, jeg gider virkelig til kunst på bordkammer. Så det er nemmere at få redt sengen og få det tøj på og lave morgenmad og alt det der, sørge for det lukningspapir og alt ting er på plads. Det synes jeg er rigtig, rigtig fedt, og det har fungeret rigtig godt. Kun tager lige efter morgen, der var det godt. Altså, det er sådan en ting, man må tage med på. Det er de små ting. Aftensmadstandarden. Det har været rigtig, rigtig god. Jeg synes, det er fedt at have nogle kvalificerede mennesker, som kan lave noget sund og ernæringsmæssigt korrekt mad, og det er jeg meget glad for. Jeg kan mærke det i dag, for eksempel, når jeg går ind og spiller, jeg har masser af energi og tager... Må vi have lov til at interviewe dig efter næste runde kamp? I er velkommen. Mange tak. Tak. Tak.